Godt, Mohammed. Sådan. Ja. Godt, Mohammed. Han prøver at gå efter din højre arm. Mohammed, lad være at ligge og holde der og få den ind under sådan. Yes. Slag! Det skal jeg ikke gøre til lærer, hvor man har åndelighed. Så synes jeg, at det er sådan, at det er